Ja, så står jeg her med Nikolaj Weichel, også på U20-holdet fra VM. Nikolaj, velkommen hjem, og endnu en gang tillykke med den flotte præstation derovre. Den skuffelse, det selvfølgelig er at tabe sådan en kvartfinale, når man er så tæt på en semifinal. Har den lagt sig endnu, eller kommer der til at gå lidt tid med det? Ej, jeg vil sige, der gik lige et par dage, hvor man selvfølgelig var meget ærgerlig og mega skuffet, men når jeg kigger tilbage på det nu, så er der ikke andet end at være stolt af det. Det var kæmpe stort, så det var super fedt. Nu spørger jeg dig, som jeg spurgte William, hvordan kan det lade sig gøre for sådan en lille nation som Danmark og presse en stor nation som Rusland på så højt et niveau? I er jo virkelig tæt på en semifinal. Jamen, jeg tror, det er troen på egne evner, og troen på, at vi kunne gøre det. Alle troede på det. Hele holdet havde ligesom viljen til det. Jeg tror, det er det, der gjorde udslaget. Nu er du jo tilbage her i Rungsted og i gang med slutfasen af grundspillet, inden vi skal i gang med slutspillet. Hvad er det, I nu her skal have fokus på det sidste stykke af vejen, inden at slutspillet går i gang? Jeg synes, at vi skal fortsætte med at arbejde hårdt. Jeg synes, det er begyndt at se meget godt ud defensivt. Vi mangler stadig måske lige at lave lidt mål, så det skal vi arbejde stenhårdt med. Det skal vi arbejde stenhårdt med, og hver træning virkelig vil pukke ind i mål. Så det vil være det. Jamen tak for det, og god kamp på tirsdag. Jo, tak.